hvis man har lyst til at klippe montage ud, der får os til at fremstå som sådan en nynazistisk podcast, så er det ikke svært. Bare... Ej, det hedder mig, Mikkel, det hedder ikke os. Nej, Dybvad, han sagde, kom så det vi, kom så det vi, kom så det vi, ret meget. Jeg ved ikke, klipper I noget af det her ud, eller hvordan? Nu er det første gang, jeg er med, så... Det er jo det er en tilfældig proces. Apropos Hitler. Det er så dumt, han går ind i den, fordi så er det jo lige før, man holder med P-selskaberne, ikke? Ja. Ja, det er da svært, lige pludselig. Ja, det er svært. Hitler, du ved, Har fået en p-bøde. Hitler har fået en P-bøde. Hvor meget var den på? Lad os lige høre, hvad han siger. Kan vi ikke blive lidt ved Hitler? Har I set det? Jeg spørger, okay, fulgte I med i kommunalvalget? Nogenlunde. Nogenlunde. Ja. Eller sad I bare så Hitler-videoer på YouTube? Ja. Jeg er meget... Der er til gengæld skuffende få Hitler-videoer på RedTube. Der er en, men den har sat med set mange gange nu. Vi kommer i helvede, når det her bliver udgivet. Den hedder Krokipedia, og det bliver bare en lille smule mere nuttet på en eller anden måde. Lille Krokipedia! Det lyder som en Pokémon, der ikke er udviklet endnu. Altså. Krokipedia, jeg vælger dig! Hitler var en fin fyr! Men I er med på den helt seriøse bane, er der en, der er død af det der, ikke? Fordi at man kan sætte ild til kanel. Er der en, der er død? Nej. Er der en, der er død? En dansker? Ja, det er det utroligt vigtigt? Ja. Nå, men, Et menneske, det er en racist. Der brænder et menneske. Med min politik vil de ældre igen kunne holde jul, som de altid har gjort. Sådan i 40'erne ved at sætte ild til en jøde, eller hvad? Ja. Ej, det er også bare et farligt tidspunkt for Australien at blive fanget på billeder med våben. Ja. Det er sjovt. Vi kan klippe i det her. Det er godt, det der. Lad os snakke om det. Ja. Tror du, vores dronning står og kigger? Er der nogen jøder? Du faktisk bygge sommerhus langs Gazastriben. Et stort badeland fyldt med pølsedanskere. Det er jo en til en Donald Trumps forslag om Gaza, det ved du godt, ikke? Men jeg vil have det i Lars Lykkes udgave. Vi er 6 måneder fra, at han giver LaLandia væk til palæstinenserne som den nye Vestbred. Det er bare, værsgo, så kan I komme her. From the river to the piss bassin. Det er... Jeg kan få PET-beskyttelse over det her. Nej, Må jeg lige spørge om noget? Det der LaLandia, der ligger i Gazastriben, hedder det stadig Monkey Chunky Land, det der ligger udenfor? Eller bliver det... Ben, var det derfor, vi ikke måtte være på hold sammen? Var det det her? det var fucking derfor! Altså, nu har hele det her format jo brug for PT-beskyttelse, altså. Nej, både for jøderne og palæstinenserne. Det er helt fucked, det her. Alle hader os. Men har I set noget sionisme sådan i København? Altså, når man ringer ned til Borgersø, så er det Mossad, der tager telefonen? Det er ikke det tætteste, jeg har oplevet på sionisme. Det er, at du har en kalot på lige nu. Ja, Shalom, shalom, og... Kom, hvad er skægget? Ja, men altså... Afsløret! Det er over perkerne, det har jeg altid sagt. Han sidder lige ved siden af dig. Ja. Men sådan er det jo også dernede, ikke? Man går lige op og ned hinanden, men alligevel... Jeg tror også, du har undervurderet, hvor meget grænsekontrollen bare står og holder øje med indvandrere. Jeg tror slet ikke, de er sådan, det fly der, er det en perkerfly, eller hvad jeg skal være? Jeg siger noget. Hvis de droner, de var brune, ikke? Hold kæft, vi har været op at køre, altså er der sindssygt. Har de venner narret dig igen? Nej, jeg har ikke. Altså, han hed ikke nissen i slæden, men han hed N-ordet i slæden. Hvad hedder han? Jeg kommer ikke til at sige det, Mikkel. Men nu siger jeg noget. Skulle medieombudsmanden så ikke, lade de der indvandrerdrenge komme til genmail på hendes sociale medier? Så kunne de ikke stave på dansk. Storibjerg. Sådan folk er for hårde ved Peter, fordi jeg er vokset op sammen med Peter ude på Amager. Vi er vokset op mellem de kriminelle. Så jeg kan godt forstå ham. I ved ikke, hvordan de dyr er. De skal hakkes og fanges og puttes ind steder. Jeg siger bare, i Næstved, der kalder vi ikke det der racisme, men fakta. Ej, jeg ved det også lige over alt i hovedet, det jeg sagde. Den skulle lige nok, så man fatter. Vi skal videre til den næste nyhed. Vi skal snakke om ham her. Hvorfor skal vi snakke? I kender ham. Nogle elsker ham. Nogle hader ham.
Kan jeg ikke undgå at snakke om det. Trump. Yes! Altså, hvis vi lige skal rose Trump en lille bit smule. God. Behøver vi ikke. Prøv bare, Michael. Schødt er også nazist. Det der møde der, det gik da også lidt bedre end det sidste mellem Trump og Zelensky. Gjorde det ikke det? Og det kan man godt sige. Men man kan også se, at han også dresset lidt mere op end sidst jo. Så det kan være, det er det. Helt oprigtigt, ikke? Nu har der jo lige været den der rapport fra USA's nye strategi omkring, de vil lave sådan højreorienteret. De vil påvirke Europa. Ikke? For at redde Europa fra os selv. USA vil gerne påvirke Europa. Ja. Og det er sådan en højreorienteret bølge. Lidt højere op med armen. Lidt højere op med armen. Men den der ene gang, jeg var med, der kom jeg jo til at hejle enormt meget. Det er rigtigt, ja. Men det tror jeg ikke kom på. Det var før, vi lagde ting på YouTube. Ja, men I sagde, Rune, du hejler rigtig mange gange. Fuck, det her det bliver et rigtig kort afsnit, I er nødt til at lægge på YouTube. Alt andet bliver bare demonetized. Vi bliver vitterligt nødt til at læse retningslinjerne på den der fucking YouTube-ting. Ellers får vi... Altså, det bliver jo taget ned, det her jo. Og det kunne godt være Lars Boje. Mikkel, nu rører vi af YouTube igen, for helvede. Altså. Det er derfor, vi har kamera med. Pis os. Mikkel han er sådan, så kommer du til at PPP. Hvorfor ikke KKK? Der kan jeg mærke, at jeg oplever racisme lige nu. Jeg har på fornemmelsen, det er på grund af din hudfarve. Kommer det her med i programmet? Det gør det, ikke? Ja, altså... Klip det ud. Det klipper vi ud. Det skal ikke med. Vi er jo ikke rigtig... Vi er mere sådan kulturdanskere, der ikke nu. Okay, det var racisme. Det er indiskutabelt. Det hedder jo ikke en medieombudsmand i andre lande. Jo, det gør det ikke. De står ikke i Italien. Medieombudsmand. Må jeg holde op? Men det hedder på amerikansk hedder det en ombudsman. Og det er super idiotisk. Ombudsman. Ja. Ombudsman. Ja, det lyder ret cool faktisk. Så det hedder også en ombudsman, der. Ja, du må selv lægge om med den der racistiske italienske parodi, du kører med der. Det er så fint. Ved du hvad, det har derailet så hårdt på racisme allerede. Jeg tager den. Hvordan lyder det i Japan, Mikkel? Hvad med grønlænderne? Hov, der opstår en gylden mulighed her. Han vil gerne have nogle danskere. Vi har, lad os være ærlige, nogle danskere, vi gerne vil af med. Jeg hører dig. Grønland. Ja. Og på en eller anden måde kan det merge. Hvad? Er det ikke den vej? Og så var der en, og hvor jeg troede, der var en af de ældre damer, hvor jeg troede, de ligesom havde en connection med hinanden. Og så begynder hun bare at rive hårene ud af den der lille sal. Og så var hun fra Færøerne. Det var skrækkeligt. Jeg har faktisk et spørgsmål. Ja. Må jeg ja. Fordi det, der altid sker, når folk laver de der robotter, ikke? Ja. Det er, at det går utrolig langsom udvikling, indtil nogen finder ud af, at de kan bolde dem, og så går det rigtig stærkt ved at gøre dem realistiske. Når den der robot bliver boldet, ikke? Ja. Så det kommer til at ske. Og det kan vi se på billedet, det er Martipum. Ved den så godt, den bliver boldet, eller er den nødt til at ringe op til det der menneske, der så skal logge ind i den? Og så sidder der en eller anden stakkels indisk mand i et callcenter og får hele den dårlige oplevelse. Altså, jeg tror, det er elite mode helt klart, hvor der er nødt til at sidde med VR-briller. Altså, nu vil jeg ikke sige for meget om, hvordan det går med Indien og kønsfordelingen mellem mænd og kvinder, men jeg tror ikke, det er mange indiske mænd, der er stakkels, hvis de bliver ringet op og får at vide, at der er nogen, der vil bøje med dem. Men ikke bolde med dem, bolde dem. Det tror jeg, der er nogle indiske mænd, der vil have godt af at prøve en gang imellem, i forhold til, hvor mange voldtægter de begår. Alright, jamen... Ja, jeg har jo holdt op med at spise stork. Det er nye, jeg sagde. Hvad fanden er du regnet med? Jeg tror, du snakker med en fyr fra en kinesisk provins. Hvad er der galt med dig? Det var racistisk. Tak skal I have. I Somalia er det bare med kamel, vi bruger. Nu er du selv. Så skulle jeg alligevel have lavet i Kina, at det går af mig, og det turde jeg ikke. Lige sige noget med Ting Chang Chung. Ja, kom. Det er så fejl, at jeg ikke må komme med et fuldstændig oplagt comeback på grund af de tider, vi lever i. Ja, du må gerne for min skyld. Man kan ikke engang lave øjnene mere, efter de begynder at filme det her lort. Jeg kommer kun til at lave racistisk joke fra nu af. Det er det samme afsnit som
ombudsmanden. Og du hejlede til at starte med. Og jeg har ikke fået uddelt så mange point, så jeg giver lige lidt tillægspoint for racistiske parodier. Der er der 0 til Varberg og Clara, og så er der 35 til Mikkel Klintorius herovre. Så de tæller, Vi er ikke kommet tilbage på YouTube, Fuglendorf. Hvorfor I røget af YouTube? Vi ved det ikke.